er Radio Holger Internet. De danske politikere er nogle meget dårlige danskere. Mens de holder hånden over og forkæler de fremmede, så udplyndrer de systematisk danskerne. Og det drejer sig ikke bare om småting, som reguleringer af efterløn og andre ordninger. Nej, det er et helt grundlæggende træk i politikernes politik, at man stjæler fra danskerne for at føre pengene over til de fremmede. Milliarder og atter milliarder af kroner bliver udbetalt til de fremmede, både her i landet og i udlandet, og det skønt den økonomiske situation er yderst vanskelig for danskerne. Politikerne tænker kun på at stjæle fra danskerne, så de kan give de fremmede penge og andre ydelser, og dette ses ikke mindst i det forhold, at indvandringen af fremmede fortsætter uanfægtet, skønt man skærer voldsomt ned i de offentlige ydelser for danskerne. Politikerne vil have danskerne bort fra de offentlige ydelser, for det er nødvendigt, påstås det. Ja, men samtidig importerer politikerne jo hele flokke af fremmede, der skal have del i de offentlige ydelser. Intet kan være et mere klart bevis på politikernes forræderi mod det danske folk. Man fjerner det danske folks velfærd, bare for at kunne forsørge stadig flere fremmede. Bag al politikernes snak om finanskrise og økonomiske vanskeligheder, ligger i virkeligheden bare ønsket om at kunne finansiere den fortsatte indvandring til Danmark. Og for at kunne det, er politikerne parate til at skære al velfærd bort fra danskerne. Det drejer sig slet ikke om efterløn eller førtidspension. Det drejer sig om at stjæle danskernes penge, så man kan sætte stadig flere fremmede ind i danskernes boliger, betale de fremmedes indskud og husleje, betale de fremmedes møbler og betale de fremmedes uddannelse, understøttelse og sundhedsydelser. Danskerne får ikke noget. De skal bare betale de tårnhøje skatter og afgifter, så politikerne kan stå som de gode givere over for de fremmede. Men danskerne bør lige ud nægte at medvirke i politikernes beskidte spil. Nægte at spare for at kunne finansiere de fremmede, og dette kan naturligvis lade sig gøre. Alle besparelser er jo til en vis grad afhængige af folks forståelse og medvirken, og nægter tilstrækkelig mange danskere at deltage i besparelserne på virksomhederne og i institutionerne, så vil de falde til jorden. Det er nu meget vigtigt, at politikerne ikke får rådighed over flere penge, for det vil kun åbne for en endnu større indvandring, for politikerne vil samvittighedsløst anvende også dem på de fremmede. Der er desværre ingen tvivl om dette, for betragter man udviklingen de seneste par år, så er bevillingerne til de fremmede i bestandig stigning, mens alle andre bevillinger til danskerne bliver mindre og mindre. Dette forsøger politikerne selvfølgelig at dække over ved i medierne at lægge bevillingerne til de fremmede og til danskerne sammen i en stor pulje, og ud fra denne pulje hyle op om de store udgifter, som staten har. Men ser man på udgifterne hver for sig, så bliver det helt klart, hvem det egentlig er, som politikerne prioriterer, og det er ikke danskerne. Og har man først erkendt dette, så har man ikke længere lyst til at støtte politikernes spareprojekter. Jo, også i forbindelse med den nuværende krise, er der virkelig et os og dem. Og det er ikke os, som politikerne tænker at belønne. Nej, de kryber bare for de fremmede. Dette forhold bør i øvrigt også få danskerne til at tænke alvorligt over, om det repræsentative demokrati nu også virkelig er et så godt system, som man almindeligvis anser det for. I et sådan system har man jo netop hele dette modbydelige og klæbende lag af pamperpolitikere, der sidder og rager til sig som vilde dyr og bruger folkets penge efter behag.
disse politikere, som hele tiden foreslår nye såkaldte reformer, der skal tage pengene fra almindelige danskere, mens politikerne samtidig tillægger sig selv stadig flere goder og større pensioner. Forsvaret for systemet er jo naturligvis, at så kan man bare vælge sig nye politikere ved valgene. Men dette argument er ikke meget værd, for folket kan jo kun vælge blandt de personer, der er opstillet. Og i praksis er det de gamle politikere i partierne, der bestemmer, hvem der kan opstilles, og de opstillede ligner derfor de gamle politikere. Egoistiske, grådige og stupide. Ved valgene vælger man således bare blandt de sædvanlige politikerpampere, og det ændrer selvsagt ikke noget, skønt valg efter valg afholdes. Nej, vi har brug for et nyt politisk system, hvor folket selv kommer til ord, og hvor det ikke bare er politikerne, meningsdannerne, eksperterne, journalisterne, ja hele det sædvanlige triste ros, der fører ordet. Endnu en gang gav paragraf 266b anledning til en grotesk og skandaløs retssag i Københavns Byret, hvor begrebet retfærdighed blev trukket gennem sølet. Den 24. januar om formiddagen blev formanden for Trykkefrihedsselskabet Lars Hedegaard stillet for retten. Den helt groteske forestilling udspillede sig i Københavns Byret, retssal L, i retsbygningen på Blegdamsvej, og sagen var et stort tilløbsstykke med mange kendte samfundsdebattører blandt tilhørende. Straks ved retssagens begyndelse blev det klart, at man endnu en gang ville gennemføre en af de sædvanlige tyranniske paragraf 266b-retssager, hvor kun anklagerens påstande bliver taget til efterretning af retten, og hvor den sigtede er dømt på forhånd, bare ved at være sigtet. I retsmødet blev den tragikomiske tone anslået med det samme, i det forsvaren Caroline Nemeth kunne påvise, at statens anklagemyndighed end ikke var i stand til at citere paragraf 266b korrekt i anklageskriftet, skønt det jo var netop denne paragraf, som Lars Hedegaard var sigtet efter. Caroline Nemeth forlangte derfor sagen afvist med det samme, da anklagen ikke var formuleret på tilfredsstillende vis, og anklageskriftet derfor burde være ugyldigt. Dommeren gik derefter i enerum for at overveje dette forlangende. Men som så ofte før i denne slags sager, besluttede dommeren sig til at holde hånden over anklageren og se bort fra anklagerens elendige sjusk og uduelighed, og dommeren lod sagen fortsætte. Præcis det samme skete gentagne gange i den sidste racismesag mod Kai Wilhelmsen. Og så her mødte man frem med et anklageskrift, der var som forfattet af usikre skoleelever. Og trods utallige fejl i anklageskriftet, fik man alligevel lov til at fortsætte sagen. Der er kommet mange kvinder i anklagemyndigheden i de senere år. Men det er sandelig ikke for det gode, for disse kvindelige jurister er åbenbart slet ikke i stand til at udføre deres arbejde ordentligt. De er overfladiske, sjuskede og ukvalificerede, hvilket afspejler sig på sørgelig måde i anklageskrifterne. I anklageskriftet var sigtelsen mod Lars Hedegaard baseret på følgende udtalelse i et interview til hjemmesiden snaphanen.dk. Citat: Når en muslimsk mand voldtager en kvinde, er det hans ret at gøre det. Når svenske piger bliver voldtaget, massevoldtægt etc., er der intet galt i det, set fra et islamistisk perspektiv. Dette er din ret. De voldtager deres egne børn. Det hører man hele tiden. Piger i muslimske familier bliver voldtaget af deres onkler, deres fætre eller deres far. Kvinder har ingen værdi. De er ikke mennesker. Deres funktioner er som livmoder,
De bærer krigerens afkom og skaber nye krigere, men ellers... Nuvel, de kan bruges til seksuelle formål, men ellers har de ingen værdi. Citat slut. Dette var jo ganske vist ikke præcist, hvad der blev sagt ved denne lejlighed. Og det fremgik der også tydeligt under retsmødet ved afspilningen af et lydbånd. Men det var, hvad byretten mente, der blev sagt. For hvad anklagemyndigheden skriver, det er rigtigt efter byrettens opfattelse, uanset hvor underlødigt det er formuleret, især når der er tale om en såkaldt racismesag. Det har man set i utallige af den slags sager. Forsvaren Caroline Nemeth erklærede da også, at anklageskriftet kun bestod af sammenklippede brudstykker af, hvad Lars Hedegaard havde sagt under det famøse interview, der havnede på blokstedet Snaphanen og vandrede til blokken 180 grader og videre fra blok til blok, samt blev gengivet i aviserne. Men skønt forsvaren således påpegede det kaotiske i anklageskriftet, så blev der ikke taget hensyn til det. Kernen i sagen var den sædvanlige. Anklagemyndigheden hævdede rutinemæssigt, som man altid gør i denne slags sager, at der var tale om en generaliserende og forhånende omtale af muslimer, der var beregnet for en større offentlighed. Og forsvaret hævdede, at der dels ikke var tale om en generaliserende omtale af muslimer, og at omtalen heller ikke var planlagt offentliggjort i uredigeret stand. Det fremgår alene af anklageskriftet, at forsvaret har ret, for hvis man ser efter, hvad der står her, så er der slet ikke tale om en generalisering. Anklagemyndigheden har ganske vist forsøgt at få det til at se sådan ud, ved uden videre at erstatte udtrykket, hvis en muslimsk mand voldtager en kvinde, med udtrykket, når en muslimsk mand voldtager en kvinde, hvilket blev dokumenteret af lydbåndet. Men retter man nu formuleringen tilbage til det oprindelige, så bliver det klart, at der her tales om en særlig situation, og ikke om et generelt forhold. Desuden tales der konsekvent ud fra et islamistisk perspektiv, hvilket også fremgår af anklageskriftet. Og da man jo påstår, at ikke alle muhammedanere er islamister, så kan der logisk set slet ikke være tale om en generalisering, der inddrager alle muhammedanere. Lars Hedegaard taler jo netop i citatet om, hvordan voldtægter ser ud og bliver betragtet i et islamistisk perspektiv, og ikke i et muhammedansk perspektiv. Og at Lars Hedegaard ikke havde ventet, at interviewet blev udsendt uredigeret til offentligheden, det fremgår alene af den tvangfri form, hvorunder interviewet blev til. Der var faktisk tale om en privat samtale under en julefrokost, og ikke et egentligt interview. Og det var derfor ikke Lars Hedegaards intention, at de spredte udtalelser uden videre skulle offentliggøres. Det var da heller ikke Lars Hedegaard, der offentliggjorde udtalelserne. Men skønt en frifindelse af Lars Hedegaard, altså burde være en helt naturlig konsekvens af dette samlede billede af sagen, så må man ikke glemme, at i de tyranniske paragraf 266b-sager er den sigtede dømt på forhånd, hvilket er uundgåeligt, når man ikke i disse sager må forsøge at føre sandhedsbevis for sine udsagn. Det er den eneste form for retssag, hvor sandheden er ligegyldig. Og må man ikke bevise, at man taler sandt, hvilken chance har man så for at forsvare sig mod den modbydelige censurparagraf 266b, der er de juridiske terroristers bedste våben? Lars Hedegaard kaldte selv retssagen for en skueproces, og det er en helt korrekt betegnelse. For alle paragraf 266b-sager har denne beskidte karakter. Først den 31. januar falder der dom i sagen. Dansk Folkepartis medlem af Integrationsudvalget, Martin Henriksen, forlanger nu, at der med strengere udvisningsregler slås hårdere ned på asylsøgere, som arbejder illegalt. Nye tal fra Skat viser,
at dobbelt så mange arbejdsgiver bliver taget i at have asylsøgere ansat, og fra folk, som arbejder med flygtninge, vurderes det, at op imod 50% af de mandlige asylsøgere arbejder illegalt, mens de får deres asylansøgning behandlet. Det er helt uacceptable tal. Det må jo være et tegn på, at der ikke bliver slået hårdt nok ned på asylansøgere, som overtræder loven, siger Martin Henriksen. Han vil nu tage kontakt til integrationsminister Birthe Rønn Hornbech og foreslå, at der bliver strammet op omkring reglerne for asylansøgere. Det er en total mangel på respekt for det danske samfund, når man anmoder om asyl, og så lægger ud med at blæse på landets regler og love. Derfor mener jeg også, at loven skal ændres, så asylansøgere, som tages i illegalt arbejde, får deres asylsag standset, og så skal der foretages en administrativ udvisning, siger Martin Henriksen. Den 27. januar var en såkaldt mindedag. Det vil sige, almindelige danskere mindes ikke noget særligt på denne dag. For den såkaldte mindedag er ikke opstået i folket, men er blevet påbudt af de politisk korrekte. Denne lille klike kalder den 27. januar for Auschwitz-dagen, og det hele skulle vist have noget med folkedrab at gøre. Og dog, når man ser de politisk korrektes udgydelser i anledning af dagen, bliver det helt klart, at dagen bare er en propagandadag for indvandringen. Der er ikke meget folkedrab over dagen, men der er uendelig meget snak om, hvordan vi skal modtage de stakkels flygtninge, der vel at mærke ikke er flygtninge fra folkedrab, men flygtninge fra den utålelige situation, at de ikke kan få en god bolig at bo i, mærketøj at gå i og BMW'er at køre i, fordi deres egen stat ikke er parat til at betale for det. Derfor ønsker de at få et bedre liv, som det jo hedder på flygtningesprog. Og det kan de få, bare ved at den danske stat, det vil sige de danske skatteydere, betaler. De politisk korrekte er parate til at anvende de mest beskidte kneb for at holde indvandring til Danmark i gang. Også til at tale om folkedrab, skønt det altså egentlig bare drejer sig om et bedre liv, et mere luksuriøst liv. Jeg håber virkelig, at jeg kommer til at opleve den dag, hvor de politisk korrekte bliver forfulgt og straffet efter fortjeneste. Skønt mange danskere stadig tror, at Danmark har en objektiv økonomisk interesse i at være med i EU-unionen, så tager man fuldstændig fejl. EU-unionen plyndrer systematisk Danmark for at skaffe tilskud til staterne i Øst- og Sydeuropa, og dette sker, mens de danske politikere uanfægtet agiterer for mere EU-samarbejde. Medierne skriver den 25. januar, citat, "Det koster Danmark mange milliarder om året, at vi giver langt mere, end vi får, når det kommer til EU. Danmark er for første gang det EU-land, som mister flest penge på sit medlemskab. Forskellen på de penge, vi betaler ind til unionens pengekasse, og får igen den anden vej fra fonde og støtteordninger, betyder, at medlemskabet koster os mere end 7 milliarder kroner om året. I forhold til de 27 medlemslandes størrelse, er det det største tab af alle, viser tal fra EU-kommissionen. En forklaring på Danmarks blodrøde tal i forhold til EU-unionen er, at Danmark år efter år får stadig færre penge hjem fra EU's landbrugsstøtte. Fødevareminister Henrik Høgh pointerer, at det pauvre udbytte delvist hænger sammen med, at Danmark sender penge videre til den fattigste del af EU. Desuden har rige lande som Storbritannien og Sverige forhandlet sig til milliardstore rabatter på det kontingent, alle lande hvert år betaler for at være med i EU." Citat slut. Og nu burde da selv den mest EU-begejstrede danske politiker kunne indse, at Danmark ikke har noget som helst at gøre i EU-unionen. For det medlemskab betyder jo kun elendighed. EU-unionen stjæler fra danskerne,
for at belønne andre folkeslag, og det i en situation, hvor danskerne har meget vanskelige økonomiske forhold og har brug for hver krone. På den danske forenings hjemmeside ser man en fuldstændig tilintetgørende afsløring af brødrene Melchiors hykleri. Den er skrevet af en Arne von Kappelgaard, og vi citerer et lille uddrag. Citat. I forbindelse med Hizzut Tahirs omstridte møde 21. dennes i Den Sorte Diamant, udtaler tidligere overrabiner Bent Melchior næsten grædende til Berlingske Tidende samme dag, at danske jøder er nødt til at flytte fra DK på grund af chikane. Og han siger følgende til avisen, at Danmark er for langmodig, og at vi ikke kan bekæmpe islamisternes intolerance med tolerance. Man gnider sig i øjnene. Har man egentlig læst teksten rigtigt? For samme Bent Melchior har tidligere udtalt, den igangværende proces af muslimsk integration giver Danmark en mulighed for at byde en ny kultur og religion velkommen. Hans bror Arne udtalte til Berlingske Tidende den 22.2.2010, rend mig i sammenhængskraften, og han har endvidere udtalt, man kan ikke leve og slet ikke som en lille nation af indavl. Folketingets åbningsdebat den 8.10.1987. Men han havde da endnu mere på hjertet. Der findes i Danmark en muslim per 99 ikke-muslimer. Hvad er det for nogle sløve padder, de 99, hvis de er bange for den ene muslim? Berlingske Tidende, 19.8.1990. Citat slut. Dette er vel totalt afslørende, så længe brødrene Melchior tror, at den muhammedanske indvandring bare skal gå ud over almindelige danskere, så er brødrene forarvet over enhver dansk modstand mod indvandringen. Men når brødrene så oplever, at også jøderne kommer i skudlinjen, så er sagen straks en helt anden. Så piver brødrene på jødernes vegne, og så er der pludselig ikke længere noget med at byde den islamiske kultur og religion velkommen. Brødrene Melchior står afsløret tilbage som egoister og hyklere.